Det er jo ret interessant det her med, at vi kan lave et rigtig godt samarbejde mellem vores kulturinstitutioner i Odense og de her enormt flotte dragter, som der er brugt flid og tid på over fra teaterets side. Nu kan man komme tæt på, og man kan se dem helt tæt på med alle de her flotte detaljer, der er. Og selvfølgelig er det historisk, eller det er fortolkninger af de historiske dragter, men det er jo en måde at formidle historie på, og det er det, vi rigtig gerne vil her på Møntergården, fordi det er jo ikke kommet ud af ingenting, det er kommet med inspiration fra historien.